Vælg en. Okay, hvad for en af dem tror du, der er lykkehesten? Per har fået en ny hvide hest, men du bliver nødt til normalt er hvide hest faktisk ikke særlig gode. Efter den her, min... den har ikke nok liv. Men den her, den er overhovedet. Der har været placeret noget... Are you beskytting me, guy? Tag se, jeg skal lige... Der er cookie! Ja, ja, running. Jeg er nede i den der dal. Ja, gabbo op. Ja. De er starket, mand. Vi skal have high ground janks her. True, my friend. Oh, godt hit. De tager til hjerte, hvad de også skud. Ja, hvad tager mine så ikke? Hvor er de henne? De kommer herop. At de får så mange hits på mig. Fik et hit på cookie, han er på 6-5-52. Fuck, jeg går længere op. Going down the Milky Way. Keep up. Fik Emma. Jeg ved ikke lige, hvor meget skade det gjorde. Jeg ved ikke, hvor meget hun var på før. Men hun... Jeg begynder at få low FPS. Cookie kommer her fra. Jeg bober ham. Ja, oh, pas på Emma. Jeg ved ikke, hvor hun er. Exactly. Der. Jeg holder med Cookie. De flygter lidt. Okay. Pussies! Come back! Kom, de prøver at tage den anden vej rundt om. Ja, yeah, true. Cookie fade hit. John C. Ah, fuck, jeg er på 4 liv igen. Cookie prøver at få hits på mig. De attacker igen. De ved, vi lå. De kan mærke vores aura. Fuck er det, jeg står og fyrer lige nu. Fuck. Kan vi back off? Gå igennem? Nej, det... Gå i disguise i skoven? Nej, vi holder high ground. De er lige under os. Ja, de skal bare bogus. Ja, oh fuck, jeg er på 3 liv. Jeg smutter altså væk. Dem er så fucking tæt på mig. Intet. Hvorfor kan jeg ikke ramme? MLG! Jeg gjorde det! Oh shit, du er ved at blive ramt. Fuck! Running! Det er bare at løbe her. De er lige bag dig. Bare ikke i skoven og forsvind. Jep, der er vand. Nå. Bare skynd dig over, fordi... Godt Per. Du er et godt stykke tilbage. Han er virkelig tæt på dog. Han stopper op for at få bowshotet. Der løber op. På at få et snipe. Pist væk. Han ser dig nu. Running! Ja, sådan. Holy shit! Bare løb her. Lige stadig longeren. Det må du vel tænke sig ikke sige, men... De begynder at fade. Det kan jeg sige.